Der er en ganske særlig karma forbundet til Matas luksusshampoo. Lige fra emballagen, stedige udtryk og følelsen af produktet, der glider igennem hænderne, til duften, der åbner erindringens skuffe. Men nostalgi har sjældent en berettigelse alene, mindre den går hånd i hånd med kvalitet. Og det er kvalitet, der er grundlaget for en klassiker, og som har sikret dette års produkt en plads blandt toppen af poppen, når det handler om shampoo-test i nyere tid. Den virker, den føles lækker, den dufter dejligt, den er let at arbejde med, den giver et smukt resultat, kan bruges af hele familien, er drøg i brug, og så er prisen inden for rækkevidde, og dermed er den tilgængelig for alle. Vi har elsket det her produkt i mere end 30 år.